Skrædderen bruger et målebånd til at måle. Skrædderen bruger et målebånd til at måle. Et termometer er et redskab til at måle temperaturen med. Et termometer er et redskab til at måle temperaturen med. Denne tavle er et brugbart redskab. Denne tavle er et brugbart redskab. Han gav et meget udtømmende og brugbart svar. Han gav et meget udtømmende og brugbart svar. Udtømmende udstyr gør træningen afvekslende. Udtømmende udstyr gør træningen afvekslende. Dette sygehus har en masse nyt udstyr. Dette sygehus har en masse nyt udstyr. Australien eksporterer en masse uld. Australien eksporterer en masse uld. Uld og hør må ikke blandes. Uld og hør må ikke blandes. Det er bedst, du blander dig udenom. Det er bedst, du blander dig udenom. Der er ingen vej udenom. Der er ingen vej udenom.